كلنا. Room, but discover ancient altars and perform dangerous rituals to earn valuable rewards. Kan vide hvorfor du tog Wedge, hva? Tog hvad? Kan vide hvorfor du tog Wedge? Hvorfor ligner, hvad hedder det, Duelist lidt Adam West? Er der ikke Adam West? Hvad fanden den hedder? Ham der spiller, hvad hedder det, Kylo Ren? Hvad hedder det, Adam Driver? Adam Driver, ja. Hvorfor ligner han Adam Driver? I know what I have to do, but I don't know if I have the strength to do it. Jeg skriver bare tutorialen. Hvad? Ja, jeg har ikke, for jeg ikke spiller. Ja, det kan jeg også godt, men jeg har ikke spillet. Hvad hedder det? Hvad spiller I? Jeg spiller Templar. Templar. Er du Ritual? Ja. Hvad spiller du, Martin? Det ved jeg ikke, hvad spiller du? Jeg har ikke trykket på noget endnu. Bare Mikkel, man skal alligevel gå igennem det samme sted. Okay, hvad hedder det? Name. Okay, så Exile, hvordan skifter man? Tryk League. Enter the name of a Marauder, change your class by clicking on the other Exile. Og så står der League. Hvad er forskel? Det er League, det er Ritual, der står Ritual ved siden af, right? Skal vi tage Ritual? Ja. Yeah. Det er bare game moden, kan man sige. Okay. Så er det et name, det, hvad har I kaldt jeres? Jeg kalder min tjort også. Jeg kalder min. Og det gælder også for navn andre folk har, så du kan ikke. Hvordan skriver man tutorial? Der er sådan en knap, hvor man kan trykke på det, men... Er det fordi, du har spillet den? Skip all tutorials. Er det den? Ja, men det sørger for bare, at den ikke siger, hey, listen! Ja, okay. Hvordan styrer man så? Man skal stadig gå igennem. Venstre klik. Jeg vil sådan skrive på bedst. Jeg skal snakke med ham her. Ja. Og jeg skal det, jeg stemmer her. Det er fuldstændig klart. Drenge, jeg dræbte ham! Is it possible to murder someone who's already dead? Ja. What the fuck? Jeg tænker, kan man loot ham? Jeg tror, du tog ting op automatisk. Jeg ved med, ingen har taget nogen melde, eller range classes, vel? Jeg ved ikke, hvad mindre Shadow, han kan kaste med knive. Wow. Det kan godt være, men... Jeg tænkte på at have taget... Men hvis jeg ikke spillede med Order, så havde jeg ikke også spillet, hvad hedder det, Ranger, tror jeg. Hvorfor lægger I det her spil? Jeg lægger ikke. Jeg har skruet helt op, men... Ja, min hakker også en gang imellem, ved jeg. Ja, måske låter han bare monster ind, I guess. Men ud fra, at jeg bare skal gå videre, Ryan. Og så bare dræbe dem, der kommer. Ja, du kan trykke tab for at se map. Okay. For at se overløbende. Hvornår kan vi være sammen? Når vi kommer til byen, på enden af stranden, der kommer til her. Kan man blok? I don't know if you can block. Du kan se ud af højtid, hvad du har abilities. Jeg tror måske, du har det er lidt ligesom... RuneScape for eksempel, der kan du ikke rigtig block, der kan du ikke kun sådan bruge et angreb, men... Det er jo, at der er bare... armor. Ja, armor, ja. Så man kan sige, at man blokker på den måde. Jeg har fucking drowned, man. Er det 4? Vi ser, hvad der er på gulvet. Og 1, 2, 3, 4, 5 er der potion. Ja. Man kan se, hvor meget potion man har derovre. Ja, hvor meget du har. Og hvor meget mana, eller hvad fuck? Ja, mana er helt over til højre. Lige over
helt over til venstre, de så på. Ja, det er de her bobler, der er. Hey, jeg har fundet... Jeg skal kill det hele. Last flash, okay. Blue flash support. Nej, nej, nej. You're fucking dumb bitch. You cannot kill me. I'm better than you. Det gik bedre som witch, kan jeg allerede mærke. Er det fordi den var ranged, eller hvad? Ja. Hun bruger ranged. Jeg er lige sikker på, at jeg ikke har misset noget, så jeg går lige tilbage, mens jeg holder alt nede. Oh no, no, no! No, jeg er død. Jeg er død til et eller andet bitch. En eller anden bitch. Stor bitch. Okay, hvad gør mere increased damage, plus mere maximum mana? Kan man... Fuck, det er mit damage, som spiller. Jeg føler, jeg har lyst til at... Jeg har lyst til at finde alt, der er med. Så bare finde alt. Jeg går tank, tror jeg. Tank style. Hvad var det, du spillede igen? Det er simpler. Nej, jeg fandt en anden egen hat. Det var to egen hats. Dengang I spawnede ind, fik jeg også bare sådan en branch. Eller får jeg en eller andet? Ja, jeg fik sådan en eller anden staff ting. Jeg fik en kniv. Jeg fik sådan en branch, en branch, fucking en klop, tror jeg. Branch klop eller sådan noget. Oh, au, jeg blev slået sådan tre gange. Au. Jeg levede op. Hey, jeg har skill point. Fuck skill point. Jeg er fucking meget lidt shit. Mega, der er meget shit. Ja. Det er jo godt nok. Det mindste er det en retning, så du har eller at gå efter. Oh shit, jeg har helt klart damage. Life steal. Jeg fik en boo. Oh, de drev mig. Fik et shield. Hvordan beskytter man? Eller bliver den bare skudt automatisk? Jeg tjekker lige ind under... Chance, den har en chance at block stopper. Input. Jeg har levelet op, så nu kan jeg... Så left click. Bounce. Og jeg har... Left click. I wanna find everything and kill everything. What are the bitch there? I got rings, man. No. Don't fucking kill me, bitch. Jeg ved ikke hvad jeg har på mig, men jeg har et eller andet set på mig. Jeg er kommet til byen, så jeg venter bare der. Okay. Ja. Drabte du noget store shit der? Ja. Yeah. Gav ham bare, I want to, you know. I want to punch. Want to. The fuck, jeg må så lade væk ind til, fordi han drev mig ned. Gød mig ikke. Der er sådan nogle farlige fucking små quitters. Jamen dit skjold har, hvad hedder det, en chance. For block. Cool. Jeg fik den. Ah, dø, bitch. Jeg creator en party. Er det i? Der er i inventory. Altså, det er bedre at trykke flere gange. I? Ja, i er inventory. Okay. Jeg kommer til at dø. Same thing. Du hedder Mikkel Tier, ikke? Jeg hedder Tiger Doctor. Plate vest. Yeah. Der er Tiger Doctor. Og Martin, du har hvad? Martin Kuni. Kan man rotate items af? Ja, så sæt jeg som venner, så når jeg er. Ja, hvis du kan... Nå, rotate items, når du har dem inden. Ja, når jeg er inden, tror jeg, eller hvad? I don't know. Prøv at trykke I. I, ja, men bare... rotate. Mega, hallo. Rotate. Jeg sagde ikke inventory. Passive skill tree, er det den eller hvad? Hvor man, hvis man har skill på en, ja, okay. Hvor fuck starter man hen? Og hele har en intelligence, strength. Så man kan lave herfra, så der er melee damage og life, og så er der life and armor. Nå, jeg tror jeg er her. Er du i byen, så er over ved noticeboardet, hvilket jeg er længere frem. Har du taget de missioner, jeg har? Jeg ved ikke om, er det dig der? Nej. Det var weekend i samme server, det var hvad jeg havde det... Let's see. Det måske godt lige på det. Altså, der har en eller anden fyr med mega blå fucking tit laser. Kan man ikke bare join sådan gennem Steam ting? Kan man ikke
tror man skal være venner med karakteren. Ja, hvordan, ja, vi er bare venner. Hvordan fuck menu? Hvordan fuck kommer ind til sådan her? Notisport. Jamen er det der, men not friends? Guild. We don't guild. I guess we can create a guild. Skal han fik han fuld liv igen, ham her. Jeg tror, han har sikkert face. Okay, jeg har lavet en... Hvordan var han blevet med slår mig? Jeg har lavet en guild her, som jeg kan. Jeg er lidt spektat og en friend. En vej til guild der. Han inviterer jer til party. Og så vil der være... Jeg er lige ved at kæmpe mod en stor mand. Ja, man kan altid gå ind i social, hvad tror jeg. Man kan fucking, man kan fucking juke ham ved at gå om bagved ham. Man kan juke ham ved at gå om bagved lige, så mens han, så der var han slår, den var han slår med, det han rammer ikke, eller var han 360 omkring sig. Jeg har sådan en mand med sådan en pigge om bagved. Blå, altså det var grøn mand. Ja, skål og fest ham, hvad så det indbetyder? Hvad er det der? Jeg går ned til der, hvor vi kom ind, Martin. Okay, god idé. Og sådan selve tingen minder også om, hvad hedder det? Jeg kan teleportere mig hen til dig. Jeg kan teleportere mig hen til den verden, du er i. Wow, hvordan? Ude i venstre side, jeg kunne sikre dit navn. Heavy strike. Nå, hvor er du? Ruthless support. Jeg er på vej over til dig. Er du på vej ind, eller hvad? Er det her? Ja, nu er jeg ind til dig. Fist dem. Jeg går ned til dig. Hey, Martin. Hey, det er faktisk den samme grimme. Ja, hjælper. Hey, man skal starte et eller andet sted, ikke? Jeg har godt to weapons. Hey, Martin, jeg kan gøre det her ved dig. Jeg kan... Right click on the item, then left click and undefy to apply. Bare til tage. Det ved jeg ikke. Prøv lige at gøre det igen. Physical damage, 7. 5, 1. Og det er jobbet, du får, okay. Hvor er det? Okay. I'm able to join for the eller. Det er to hands over, ikke? Okay, bots. Skal jeg sætte du mig? Okay, right click on this item. Oh. Prepare. Okay, ready. Round one. Hvor er det, Martin, jeg skal dræbe dig? Oh fuck! Hvad er fucked up, hvis man tager hurtigt, bitch? Jeg brugte min højre klik. Jeg har ikke noget højre klik. Du kan... Almindelig klik. Du kan trykke venstre, når du går ind på... Hvad hedder det... Når du er inde på, hvad hedder det, IEG, inde på din inventory. Der er, du har sådan nogle blå krystaller, eller røde, eller grønne krystaller, dem kan du putte på din våben. Giver dig ability. Ja, okay. Kan man så se, hvad abilitiesen er? Au. Ellers skal man bare prøve at trykke. Au. Heja! Hey, jeg er lige ved at lave ting med mit chat. Skulle du gøre det, inden du challenge mig til en duel? Hvad mener du? Det var dig, der challenge mig. Heja! Hvad var fedt? Okay, så hvordan ved man, om ens ting har et andet, en anden ability ved at trykke? Åh, oh, okay, lige mig, man skal bare trykke. Fanden er der? Anden steder. Okay, fint nok. Attack, come on, Martin. Show me who you are. Nå, jeg gik ind. Hej! Jeg er i town. Hvordan så man, at man ikke... Kan man slå folk ind i tavnen? Nej. Okay, hæv. Er vi venner nu? Yes, vi er venner. Hvorfor kommer vi tilbage? Når du tilbruger den herovre? Okay. Det er... Når det er ligesom fucking... Jamen. Det er en stash, det her. Jeg kan bare på tiden. Jeg havde inviteret dig til party, Mikkel. Okay. Du trykker S, eller så kan du gå over til det der notice board. S. Accept. What the? Jeg har party, kan jeg tilbage til jer så, eller hvad? Ude i venstre side, hvor du kan se vores navne. Hvorfor kan jeg ikke se Jonathan ud? Det ligner lidt Mads Mikkelsen.
Mikkels karakter. Ja, Mikkels pik. Hvorfor kan jeg ikke se dig mere? Det ved jeg ikke. Du er her, Martin. Åh, det er dig, Høge. Jeg ser random folk her. Ja. Jeg ved sådan noget, som at tage missioner, at det er ikke sammen, vel? Det er ikke. Det tror jeg. Jeg er her allerede, er det derfor? Ja, ja, vi er her, Mikkel. Jeg kan ikke se dig over venstre side, Jonas. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan se jer begge to. Jeg kan se mig. Har I missioner nu? Der står Mercy mission, travel to the Thailand island, find their medicine chest, og så enemy at the gate, talk to Thailand to for your reward. Nå, den har jeg ikke taget endnu, det er derfor. Er det fordi jeg skal ikke, skal være i byen, eller hvad? Nå, hvor er det her? Vi skal hen til Ghost, go to the Ghost. Nå, vi skal lige tage ham her for at få en reward, tror jeg. Ja, ja, jeg har fået. Nå, det er telefonen. Hvad? Det, vi kan også purchase shit her. Jeg kan ikke huske meget fra dengang jeg spillede det første, nej det er Diablo 2, men jeg kan det her, det ligner det meget. Hun er hun selv, der, hvad hedder det, abilities og shit. Hvem? Nå, det er en mand. Nej, det er fordi, jeg ikke giver på flere forskellige. Så de har, det er derfor du vandt om, at du havde taget en af de her. Det var den jeg startede med, den her. Ja, hvorfor ser det ud som ham, at han har sådan nogle fucking drager og alt shit? Og jeg gik, jeg gik hen til The Coast, det var åbenbart. Ja, jeg tog en mission. Hvad, jeg tog nogle missioner? Hvorfor? Nej, jeg ved ikke, hvor man tager hen. Du skulle tage den derhen med ham der manden der på mappet. Tilbage. Hvorhen? Ja. Er du her, hvor vi var? Nå, her. Ham her. Er du over ved noticeboardet? Nå, Hillrock Reward. Ja. Når man skal select one. Track list. Okay, jeg skal select one, jeg vil lige læse. Fire damage. Det er der, jeg fik den ability til at skyde de her mærkelige ting efter noget sådan der, da vi kæmpede. Keep. Siger det, mand. Siger vi det, mand. Skal vi tage den her portal bagefter, hva'? Er det muligt at sådan tage? Nej, vi skal bare til Coast. Jeg går tilbage til byen. I don't understand. What are we doing? Jeg tror, efter vi er bare, så længe vi har klaret det her, så kan vi gå videre, ja. Ja, yeah, travel to Thailand Island, det kan man gøre, eller man kan til Coast her. Skal vi bare til Coast, eller hvad? Ja, til Coast, ja. Okay, jeg er hen med Coasten nu. Hvordan kommer til Coasten? Der er en dør. Der er en kort i højre top. Til Coast. Er det der, han skulle? Ja. Er det jer, det her? Åh, kan man egentlig sådan teleport med portal over til andre folk her? Vi ligner hinanden sådan rimelig meget. Ja. Indtil videre. Vi deler XP, gør vi ikke, så vi det husker. Det tror jeg. Det var hurtigt. Fuck, det er easy. Åh oh, ja, hvad fuck er det? Du skal holde alt inde, hvis efter det er dræbt nogen, ja. Så kan jeg se, om der er noget. Der var en. Hey, deler vi ikke loot? Det ser ud som, at vi ikke deler loot. Okay. Nej, så jeg tror måske, vi, sådan, hvis det nu er en, der tager loot, så er det kun et loot. Eller... Det ved jeg ikke. Der er sådan der ting på jorden her. Tog du den her jorden, sand? Der er en paper. Det er en plate vest. Ja, den tager jeg nu. Ja, den kan jeg ikke tage. Ja, den tager du, okay. Så ja. Det er ikke men kan vi spørgsmålet om kan vi bruge kan vi alle sammen bruge vi, det eller nej det er ikke alle sammen kan, det er ikke alle sammen nej nu ikke alle sammen nogen her overrusted altså bare jeg bruger melee-våben. Jeg bruger også melee-våben. Jeg bruger også melee-våben, men jeg tror måske ikke det helt samme. Jeg blev lidt bange. Jeg kan ikke bruge den der. Jeg kan ikke bruge sådan en stor klop. Jeg er desværre. Jeg kan ikke se hvem der er. Jeg prøver at slå jer. Spørgsmålet om, hvor tit kan man bruge sit højre klik? Hey, der er barrel her. Mana, Mikkel. Du har højre klik. Okay. Jeg kan stadig kun se Mikkels navn og højre klik. Jeg kan se begge. Er det fordi, I ikke er venner med hinanden, måske? Ja, er vi. Vi tager bare tingene, og så deler vi dem bare bagefter, alt efter hvad der. Oh, fuck, Resurrected. Hvad fuck er død? Død du? Hvordan? Jeg glemte. Du glemte bare mit liv, eller hvad? Hvordan lever man dig op? Et eller to, Mikkel. Du kan se derovre, det er din potions. Ja, hvordan lever man Martin op? Nej, det ved jeg ikke. Det kan man ikke. Jeg skal komme tilbage med. Er det meningen, hvis jeg dræbte den, og sådan, de ikke kan spawne igen, eller hvad? Nej, jeg tror, det er en, vi aktiverer. Nej, okay, jeg har lige aktiveret den. Fuck, jeg er dum. Jeg vidste ikke, jeg trykkede bare. Jeg troede, jeg skulle dræbe. Jeg gik bare hen for at prøve at dræbe den. Så jeg troede, det var en, der spawnede, shit. Det har jeg nede. Ja, vi er lige her, og du spawner lige videre os. Hvordan vandt vi? Ja, vi vandt.
Rusty sword. Der er nogle spiders. Vi kan ikke tage dem, vi skal... Vi skal til Pyrt. Tag nogle flere. Vi skal klare med, eller hvad? Ja, det var også det, vi lige gjorde lige før. School of Wisdom. School of Wisdom gør så, man kan få... Hvad er det, den gør præcis? Hvis der er et, som der er, du ikke kan bruge, hvis det er rødt, så mener jeg, at du skal bruge School of Wisdom, så kan du finde ud af, hvad det er. Og du kan også bruge det til at købe shit. For jeg mener, man ikke har currency som gold direkte, men har andre ting også. Så det er forskelligt, hvad du betaler med. Hvad fuck er det her? En eller anden fucking fire fairy eller... Oh, jeg dør! Guys, hjælp mig! Jonathan, jeg kommer hen til dig. Tak. Nej. Hvad har jeg så? Hvad har jeg så inde på min ting? Noget der er bedre? Ja. Jeg har noget der er bedre. Jeg tyver. Og man kan godt fjerne de forskellige abilities, man har. Forskellige items. Ja. Men ikke ud fra, at de bliver brugt op på et eller andet tidspunkt. Ja, der er durability på nogle ting på nogle af tingene. Er det sådan en color code, altså grå er dårlig, blå er bedre end grå og ting eller hvad? Eller er det bare... Nej, altså i forhold til det der med, at de er blå derude, tror jeg det er bare. Det er bare... Man kan bruge det, man ikke kan bruge det, eller noget med. Ja, yeah, okay, nej, det er bare, man har det, hvis man har det på, så er det ikke, hvis... Nej, det er det ikke, lige meget. What? Det kan godt være, det er farve ting. I don't know. Okay. Hvad? Så var okay. Så hvad? Du kan så poste dig, Jon. Hey. Jeg smider min tog plate for sidste gang. Jeg kan levele den tidligere. Jeg har også en level op. Blink arming. Ja, den er arming. Hvad er den her? Dexterity. Det er P, right? Ja, det er. Strength to T. Melee physical strength. Hvad er forskellen? Nej, jeg har ikke nogen points, okay. Hvor er lige hen? Jeg kan bare rundt og dræbe. Hallo? Jeg skal gå ud på, at vi altid får XP, right? Så... Ja, jeg får XP lige så stille. Og der er sådan en ting her, sådan en ting mere, sådan en retro ting. Jeg ved ikke, om I har klaret noget af den. Det her tror jeg ikke, vi har. Han lige sender dig med. Ja. Jeg er lige her for nu. Han er så set her, men jeg ikke plads til det. Kan jeg se? Er noget godt shit? Eller bare tage det. Jeg tager det. I cannot carry this. Har du noget over, hvis du skulle sætte os? Jeg har ikke plads til det. Jeg ved ikke, hvordan man kan se forskellen. Ja, der stikker lige en eller anden knap, så jeg kunne se det. Jeg går ud fra, at jo flere sådan lidt, at det er sådan men ting, der er på, det her egentlig? Hvis det bare armor. Ja, man kan godt sælge det tilbage i byen. Så kan jeg bare vente og spille lidt mere. Ja, 6, 8, 16. 8, 16. Jeg prøver sådan, at jeg kan manage min fucking inventory til at gøre mere plads. Jeg har lavet min effekt. Helt op til at prøve ting over. Er det hurtigst at holde sin knap ned eller tryk hver gang? Jamen, hvorfor bruger jeg ikke min midterknap? Hvad gør det her? Et eller hvad? A trap created last explosion. Oh, nice. Nu ser jeg, jeg gør sådan her. Og så der er sådan noget item level, jeg går ud fra, at det betyder sådan noget størrelse. Åh, okay. Don't let me die, don't let me die. Jeg er død. Ja, det skal også være. Hvorfor? Checkpoint, mand. Jeg lever. Oh shit. Mikkel, hvad? Mikkel, man dø. I'm running, boys. Jeg dør ikke. Nej, ikke lad mig dø. Jeg er ligeglad med dig. Fuck. Den er ikke nødvendig vej, den er.
Bare drik noget. Åh. Just survive, idiot. Og der er ting, vi kan tage herinde nu. Hvad er det? Ja. Jeg ved ikke, om vi alle sammen kan tage det, eller om det er kun noget, nogen af os kan tage. Nej, du tog en, og så... det er fordi man... okay, så... Der var nok kun nok, til vi kunne tage en. Og så tog du en, og så var der ikke mere smag, vi kunne tage. Hvad fuck er det her? Fordi der er sådan noget... Prøv at se deroppe i toppen, der står 217 tribute remaining, ikke? For eksempel, den her øverste ting deroppe, den kræver 992 tribute. Okay. Så... så i forhold til farven på de her ting her, de gør forskel på, hvad hedder det? Jeg har en portal scroll, skal vi tage tilbage til town? Lad os lige tjekke det område ud. så der er sådan, required level 2, jeg går ud fra, jo højere level det cry, jo bedre er det. Ja, yeah, I guess. Eller hvad? I guess. Jeg tror måske, det ikke er... Det er ikke alting, der står required level på, dog. Hvad fuck? Hvorfor har jeg en? Eller er det? Nej. Jeg har en læderarmor, der er bedre end min plate-armor, altså what the fuck. How that makes sense? How that makes sense? Bad craftsmanship. Ja, det må du nok sige. Det er infused med mana, det derfor. Nå, jeg går videre herop. Jeg har været deroppe. 6. Er der noget der? Ikke rigtigt. Jeg går videre. Jeg går ned til vand. Det tror jeg ikke, jeg gik ned til vand. Det ligger også mega meget dødt shit deroppe. Hvad er det her? Jeg har fået waypoint. Jeg kommer helt til at trykke alt tab, fordi jeg både ser om der er nogle ting, og jeg vil lige se kortet. Jeg har fundet noget, der er noget herover, der hedder Mud Flaps. Vi kan tage over til en anden sted, anden biome eller fuck. Eller vi kan også tage det til Tidal Island. Travel to Tidal Island, det er en af vores missioner. Jeg blev lukket ud hver eneste gang, jeg kom til at trykke alt tab. Du skal ikke lukke alt tab, jo. Det er ikke mening. Hvad gør tab? Nå, til mappen? Ja, det er lidt forvirrende der, men det bliver nok kom ikke så forvirrende efter mig. Ja, så skal den her. Vent på mig. Jeg er ikke dernede endnu. Jeg ved ikke, hvad for en farve er I? Jeg har ikke kun set Mars endnu. Nej, det er lige meget, det er lige meget. Bare inviter mig til partyen. Leather cap. Så yes. Hey, her var du. Hvordan gør man? Tryk S, og så højreklik for mig. Der er waypoint her. Tryk hvad? S! Så kommer du ind på Soto. Jeg troede, du sagde yes. S! Yes. Det var ikke det, du sagde. S! E! Højreklik for mig. Højreklik, nej. Og så invite to party. der er et waypoint herinde, hvis det er. Yep. Er det dig, Jonathan? Ah. Ja, Jonathan. Man kan teleporte hen til... Man kan teleporte hen til tavlen. Nej, men vi kan teleporte hen til tavlen og så selvsigt. Nej, det er selvsigt, Martin. Vi er selvsigt. Hvor er jeg så bedre med, hvor man sælger shit? Så er vi altså kommet tilbage, jeg gælder. Det er karaktererne, de forskellige mennesker, der er rundt om en. Den der med købe, right? Det er også det samme. Jeg tror, det er det samme, men hvad hedder det? Nå, det er ligesom Diablo Maker. Jamen, det er sådan... Ham her, når Chris giver hende, der er Nessa, er den ene, der kan sælge det her købe her. Kan man ikke sådan trykke dobbeltklik og højreklik eller noget? Nej, kontrolklik. Kontrolklik. Åh, nice. Kan man rotate dem? Nej, det kan man ikke. Man får scroll fragments. Hvor? Jeg skal ikke sælge det her. Nej, det er Vanessa, okay, her. Hello. Sell items. Bare, man kan også... man kan købe sådan nogle ting. Hello. Sell items. Bare shit. Hvor mange soul fragments for en fragment, dog? En del. Okay. Man får ikke kun soul fragments, man får også alt muligt andet shit. Purchase items. Scroll fragment. Og så hvis man har nok scroll fragments, så laver den automatisk en scroll. Det her følger mig ligesom i spil, man skulle i gamle dage. Ja. Man kan også købe andre flasker, der har forskellige life flask, medium flag, shit og sådan noget. Okay. Det var bare nogle ting, jeg ikke har endnu som flag. Og så... Cool. Jeg har ikke scrolls of wisdom nok til det her, mand.
Man. Jeg har nok til den der. Man. Hvad var det? Hvad for en er det? Det er P, right? Er det P? Og jeg har 2 points. Born to fight. Er det mærkeligt bare at tage random shit på min ting? Det er ikke organist. Cannot be distracted. Altså det fuck skildtræet er stort, mand. Yeah. Starter man start hvor så er det det samme skildtræ alle har, men man starter bare forskellige sider, eller hvad? Det tror jeg ikke. I guess. Nej, det tror jeg. Det var fordi jeg prøvede at spille Witchcheck. Ja. Yeah. Og der kunne jeg se der kan jeg se at jeg startede et andet sted end jeg gør nu. Så det er ligesom der startede op i toppen, der startede med den der top. Så det er ligesom sådan, du går ligesom nærmest skulle jeg sige spil, men det er spil, Martin. Men ligesom man har en speciality, men man godt breder sig ud til de andre, hvis man... Man kan brede sig ud til dem alle sammen. Alle de der skillstopper, dem tror jeg godt, du kan nå hen til. Nå. Skal vi se, jeg går ind til travel thing. Kan vi skal travel tilbage til stranden? Ja, jeg tror godt, jeg er ikke færdig endnu. Try in up the coast. Jeg prøver at købe noget. Jeg venter bare her. Jeg venter bare i the coast, mand. Vi vender bare på the coast. Lige tjek mine billeder. Okay. Og jeg har også EQ. Double A. New random modifier. Jeg ligger sådan nogle fucking sådan nogle bomber. Jeg har ikke råd til. Ja. Jeg ved ikke om jeg skulle teleport derhen og så teleport tilbage og så hvad hedder det? Og så er fucking og så med tingene der er derhen og så. Piu. Og den der. Her. Okay. Martin, hvis du går ned i venstre side, ikke, der hvor du har dine abilities, ikke? Ja. Du kan trykke på dem. Her i højre side, så kan du trykke på dine ting, og så kan du skifte dem rundt til, hvad du gerne vil have dem til at være. Åh, der er faktisk en. Nå, okay, så... Nå, okay, nice. For værende, så vil jeg hellere have den her til at være. For værende kan godt lide at holde kuglen ned. Hvad laver du, Mikael? Jeg vil bare gerne tjekke om, hvad hedder det, om... Om der er nogen ting at lægge på jorden, så jeg går hen og sælge dem. Let's go, Mikkel. Okay, jeg kommer. Hvordan kommer jeg ind her? Okay, der er lige nogle ting her, jeg lige kan tage. Du vil også bare trykke teleport til. Kan man det? Så er det find them. Ude venstre sider. Det kan jeg ikke, hvis I allerede ikke har, I guess. Oh, okay. I sure you want teleport to this blast location? Nej. Jeg kan kaste min shit, mand. Find the medical tent. Chest. Fuck, her der er ting, der er folk her. Eller ikke folk, men døde folk. Jeg kan lige lave det, mand. Hey, mit shit. Mit iron. Mine. Vil du gå ud, så jeg kan tage på den. Greedy, mand. Jeg er en pæn kors, men han er en klub bog. Så er det, for hverdagen så tror jeg der ikke rigtig... Det er kun først, når man kommer længere op, man har en chance for, hvad hedder det... I cannot carry this. For at få noget, som man faktisk har, de andre faktisk har brug for, altså. Ja. Oh shit, han er stærkere, man. Og han er også shit, Martin. Ja, men kom herover. Hvor kan man se ens, hvad hedder det, ens... Sekunder, hvor kan man se ens sådan... Character screen, okay, der kan man se alle ens skills, hvad hedder det, ikke skills, men Mit ting. Her er medical testen. Strength. Er det? Ja. Nice. Ja. Vi got the medical test, men kom her. Nå, vent, vi kommer her. Okay, hvorhen er jeg? Vi alle sammen skal have en mission. Vi alle sammen kan den. Jeg kommer. Okay, jeg skal lige smide noget ud, fordi der er noget, jeg kan have her. Jeg fik et lipper. Det er våben bedre. Ja. Hvorfor kan jeg ikke bruge det? Er det Thorns våben? Jeg tror, det er Thorns våben. Så kan du også godt bruge det. Du skal bare have ikke have noget i den anden hånd. Nej, jeg skal vælge 5, står der. Derfor. Nå. Har du aldrig ikke sådan en medicine chest der? Jo. I cannot carry this. Near 20. 19. Smid dig ud. Jeg har det godt ved at have alting, men det er jo ikke rigtigt, fordi jeg har belastet alting.
The eternal fucking problem. Hey, der er Scroll of Wisdom, jeg kan tage. Kan jeg vide, om der kommer, om der kommer, om det er sådan noget af lootet, det er sådan noget loot, der bliver med at være der, eller om det er bare... Jeg tror, man kan filtre det. Så højreklik må gerne med den der. Der er også med nogle af, jeg så der også, der er nogle af dem, hvor man kan have metal mouse til, der også kan bruges. Ja, ja. Med. Lot of crabs. Iron gauntlets. Savage crabs, man. All over. Hey, der er en ward carving her. Hvem tog egen? Nej, det, jeg tog egen glove. Det er bare, jeg fik den på med det samme. Det er derfor. Det var woolglove. Jeg tog dem. Kan jeg ikke flyve rundt på min... Der er en eller anden tight... Ah, okay. Ved I, kan man flyve rundt på potion frame? Det ved jeg ikke. Måske. Sikker. Har du da ikke live potions der samme sted, eller hvad? Ja, men jeg gider ikke. Jeg vil ikke have... Jeg vil have sådan... Jeg vil have min mana potion, kan være nummer 2. Sådan jeg ikke har sådan... 1 og 2. Driftwood Mall. Jeg ser forskellige farver, så jeg har lidt med farverne rent faktisk gør noget. Jeg tror også, de gør noget. Probably something. Hvis jeg smider den her ud, den er grå. Eller ja, der er en Drift Mall Mall, der er grå, og en Drift Mall Mall, der er blå. Så jeg går ud for, at det gør en forskel. Nej, har gjort mere skade. Og det var det område. Ja, yeah. Okay, jeg venter. Travel to... Back to fucking town. Back to reality. Oh, der goes gravity. Oh, der goes fantasy. Ah, det var det eneste, eller hvad? Jeg kom til at gå tilbage. Ja, det var det der var. Jeg teleporter bare til Jordan. Back to town, man. Not a mission. Hvad? Jeg teleporter til Jordan. No. Eller Marsen. Yeah. Eller en af jer. I don't know. Nej, det var Marsen. Back to Marsen. Reality. Oh, der goes gravity. Oh, so, my old stuff. Get the new stuff. Get the more stuff. Yeah, we get the better stuff. And then we take you more. Hold while viewing items. En inventory, så oh, man kan holde alt for at se, hvad man har, så hvad man har på. Nå, no, for det, ja. Og skal vi, jeg skal vælge en af dem her. Vi skal snakke med Nessa herovre. Slag reward. Quicksilver flask. Quicksilver. Jeg skal vælge herovre. Nå, man kan godt skifte om, det er en under ens inventory. Movement speed. Increase movement speed. Test bleed support. Den der bare fordi at... Recovers mana. That's a medium life. Fordi... I'm just ballsy like that. Ah, okay. Jeg ved hvordan du kan ændre på potions margin nu. Nå, jeg kan se det i inventory. Inventory, ja. Og man skal vælge en anden fucking... Nå, der er en anden også. En anden multiplier. Og her står... Support skills have... Fuck, der er meget læs. Der er en eller anden, der prøver at være min ven, tror jeg. Nej, trade request. Hvad er en trade? Hvad fuck er det her? Han tøjer en hel masse sådan... Necromancer maps. Jeg ved ikke, hvad det er. Helt gratis. Arcane search support. Nå, der er mission her. I don't know, hvorfor han gav mig det her, men nu gav han mig noget shit, så jeg kan sælge det. Og sælg mig shit til en her dame her, I don't care about this shit. Jeg sælger alt, fordi jeg ved, at det bliver for et eller andet shit senere igen, der bliver bedre. Ja. For bedre shit hele tiden, så. Jeg tvivler meget på, at jeg har noget, der er meget bedre, end det, I skal bruge nu, eller? Jeg er ved med, at jeg klarer mig bedre end dig. Det håber jeg. Så kan du carry mig. Prøv at vende i... Dire Edge Rusty Hatchet. Den er sådan guld i toppen. I like the sound of this ability. Jeg har ikke en Scroll of Wisdom. I need a Scroll of Wisdom! Jeg har 7 Scroll of Wisdoms. Jeg sælger lige nogle af de andre ting, jeg kan bruge. That's 1, 2, 3. Ja, der er Scroll of Wisdom, og så er det bare noget af det andet lort. I want Raise the Dead, man. Hud nu, der er flere sådan sider til min køb, man køber af. Ja. Okay, så der var en, der, jeg havde en ting, som der sådan ligner sådan blå, sådan meget mærkelig sådan
gem af en eller anden med forskellige farver, right? Og den siger sådan, at hvis man trykker højklikker på den, så trykker på en ting, så skifter den en, så skifter den nogle af de der ting, der farver på ens ekser, så man kan få mere. Okay, godt. Hvis du ikke har det mand, wow. Nej, det vidste jeg ikke, sorry. Wow. Har det en no? This guy's a noob. Er der, hvad siger du? Martin, er der noget, du vidste så? Nej, det, det er bare de her krystaller, der er på våben. Ja, men der var en krystal. Nej, det er en krystal. Der var en krystal ting, der lignede en krystal, som man kunne sætte på, men det var det ikke. Det var en ting, som som man kunne sætte på, og så skiftede den. Vi kan se, at de har de her forskellige farver, ikke? Så den, i stedet for, fordi min, ja, min var blå og grøn før min økse, men nu er den rød og grøn, fordi jeg brugte den her ting. Right. This item then left click socket item to apply it. Reforce the color of sockets on the item. Ah. Hvad er det for en ability? Hvad er det for en ting, der er? Fordi der er sådan noget, der hedder en chromatic orb, for eksempel. Jeg ved ikke, om vi fik det med, jeg tror måske, vi fik det med showen. Hvad er K? Weapon skin, okay, det er sådan noget, man kan købe, eller hvad? Der var en, der prøvede at trade med mig. Der var en, der trade med mig, og så gav mig ting. Hvad gav han dig? Vildt random. Han gav mig sådan en masse sådan nogle en ting, og det, hvad hedder det? Altså det var bare sådan, jeg tror jeg bare så solgte dem. Man kan jo våbne over, hvad man har. Strike. Two-handed, jeg prøver lige efter one-handed, tak. Support. Okay, nice. No. Travel to the coast, to the mud. Så indtil videre, så er det jo som, man kun kan købe sådan, grå items her foran. Og så heroppe i toppen, så er det, hvad vil sige, med sådan to deroppe? Er det fordi tingene er bedre? Eller er det bare fordi, at det er sådan nogle ting, der man, ja okay, det er derfor. Oppe i toppen, ikke? Så kan der være forskellige sådan numre, ikke? Jeg har lidt fornemmelse, at de har noget at gøre med, hvad de sælger. For i toppen, det er sådan nogle tøj, man kan få, sådan nogle som ringe og sådan noget shit. Og så når jeg trykker på 2, så kommer der sådan nogle af de der charms der, eller de der ting, man kan sætte på. Ja, altså det er fordi, de har flere sider, Mikkel. Ja, men så er de forskellige på hver side, eller det er bare, forskellige fra person til person, eller? Det er forskellige fra side til side, okay. Altså per person. Og de har et eller andet at gøre med farverne, så I kan gå ud for blå bedre end grå, og så er der ikke noget, der er bedre end det. Hvad så end det er? Nå, jeg er her. Jeg venter bare her. I mean, I guess som... Men jeg får sikkert et eller andet på et eller andet tidspunkt, ja, så jeg gider ikke til at bruge mine penge lige nu. Nej. Okay. Jeg har en optional quest. Hvad er det? Q? Er det quests, eller hvad? Nej, det er det ikke. Hvad er quests? Det er optional. Det er ikke sådan en større game. Nej, men hvad er, hvor kan man se quests? Jeg tror ikke, du har sådan en quest. Jeg ved ikke, hvis du trykker ned i venstre hjørne, der hvor står menu, så står alle shortcuts til tingene. Overlap map, events and p... Måske B? Nej. Inventory. Analyze, social... K. H, måske. N. Achievements. Altså står de jo altid over i højre side. Ja, det kan også være, de bare er. Jeg tror ikke måske... U, hvis du trykker U, ikke? Så nede i bunden er der, hvad hedder det, de forskellige quests. Nå, de forskellige steder, okay, eller hvad? Okay, så det er sådan mærkeligt. Så det er dirty job, og så... Dirty job lige nu. Og det skal man... Det skal vel... Nej, det kan... Jeg tror godt, man kan ændre det. Jeg tror bare... Nej, det ved jeg ikke. Ah. Det kan være, at det er Johansson, okay, der ændrer det, siden det er ham, der har sendt. Eller det var det, han sagde, eller ikke? Er det det? I don't know, jeg ved ikke, om det skal. Mikkel, kommer du? Jeg kommer, jeg teleporter mig til her. Nej, du kommer nu. Flasks refill when you enter a town. Det er faktisk meget godt, fordi så har man, man har sådan en evig flask, I guess. Der er også flask, der de går op, når man dræber. Nå ja, men jeg teleporter, men den låner bare. Jeg teleporter, og den låner bare. Den frø. Så frø, man. Wow, det er frø. Hvor mig...
Han lukker stadigvæk. Hey, skal vi se, om vi kan suge længst ud i havet? Hey, gør det. Hvor meget kommer længst? Jeg ved ikke, om det er en bug eller fuck det, det er. Den er line, den creates a bug. Oj, hvorfor de lagger hende til? Ja, den laver nogle gange sådan lige sådan en hak. Nej, jeg var nødt til lige gensagt. Jeg tror, internettet er dårligt lige nu. Men det lyder lidt sådan. Jeg tror, det er brug, at du fucker op, Mega. Hvor jeg streamede? Nej, er det fordi jeg streamer? Der er problemer med det. Nej, det er ikke et problem. Det er nok grund af, at